Jeg har jo nok haft det, man kalder en barndom i voksne øjne, tror jeg. Nej, men jeg er syg, søde dame. Jeg er syg for helvede, mand, altså. Lad nu være med at være så fucking udbiden, mand, altså. Vi snakkes ved, farvel. Der har været meget kommuner indover. Min mor har været på afvænning 2 gange, og hun har været på indlagt på psykiatrisk afdeling mange gange. Kroppen reagerer egentlig på den måde. Det er sådan en rent fysiologisk reaktion, ikke? At vi ved det også fra dyreverden, at for eksempel hvis en hund er bange, så vil den også stå og ryste. Så det er jo helt naturligt biologisk det her med, at når vi er bange, så bliver der skudt masser af adrenalin og andre hormoner ud i blodet, ud i kroppen, som egentlig gør, at der kommer mere energi i systemet, sådan så man enten kan kæmpe eller flygte for på den måde at overleve. Det er en fejlkonstruktion i designet, at der ikke er plads til ustabilitet. Det er en fejlkonstruktion, at der er det her krav om, at borgerne de skal være i kontakt med en myndighed, som de oplever krænker deres ære og truer deres eksistensgrundlag. Jamen, jeg synes jo lige netop det, at jeg parkerer på kontanthjælp, det er jo en af de største skammeligheder, der sker i det her land, ikke også? Og det er derfor, jeg er ved at brække mig, når hele her fra Danmark, de sidder og lytter til Lars Lille Lykke, der sidder og siger, jamen, det er okay at skære i det, fordi de er kun midlertidige. De syge mennesker, de ryger selvfølgelig videre. Nej, fordi der er en brist fra Lars Løkke og ned til kommunerne. Der er en brist imellem, hvad siger de til mig, og hvad siger de til kommunerne? Til kommunerne, der siger de, I skal ikke sætte nogen på førtidspension, der er under 40. I skal sende dem i arbejde, I skal sende dem i beskæftigelse, I skal sende dem i arbejde. Det er det eneste, de tænker på. Og det er jo sådan, de prædikerer. Det er jo derfor, jeg ikke kan samarbejde med systemet, ikke også? Fordi de bliver trænet i, de bliver trænet i, at vi er nogle bedragere, og vi snyder, og vi har kærester, og vi er slet ikke syge, og så bliver de trænet i at sidde og kigge på os, og se, nej, er hun aggressiv, gestikulerer hun? Nå ja, så sidder hun jo og lyver, og oversimulerer, og det får de kurser i. Og ja, når Lars Løkke, han sidder og siger sådan der, dag ud og fucking dag ind, sidder og bilder hele Danmarks befolkning ind, at vi er nogle snyder og bedrager, og vi er dovne robotter, hele bunde. Og at de aldrig nogensinde viser nogen. Vi ser aldrig så nogen som mig, rigtig syge mennesker, der kommer på skærmen, hvor vi siger, prøv at se her. Her er nogen, der bliver fucking svigtet af systemet. Det ser man ikke. Nej, det ser vi ikke. Fordi man er kun interesseret i at vise alle dem, som snyder og bedrager systemet. Det passer ikke, at det ikke er syge mennesker, der er på kontanthjælp. Det er mig og mange andre mødre oppe i skolen. Og ved du hvad, det er jo altså mig, hvis penge de tager. Ikke også? Og det var det, hvis det var kun mig. Det er også mine børn, der i forvejen lever i fucking fattigdom, så er jeg ligeglad med, om I har taget fattigdomsgrænsen væk. Det gør de, og de kommer til at leve endnu mere i fattigdom, hvis jeg går ned 24%. Ved du hvad, de eneste, der fucking kan gå ned 24%, det er så nogen som Joachim B. Olsen, der tjener 740.000. Han kunne måske klare det. Vi andre, mand, vi kan sgu da ikke klare det. Og det er bare
Kontanthjælp, det er bare en fucking parkering. Jeg er parkeret her nu, stadigvæk. Prøv at se, det sidste nye, der er for en ny sagsbehandler. Back to same fucking scratch one. Det er fucking hyggeligt at pakke julegaver ind. Det står med brede bøger. Når man for eksempel har med PTSD og andre psykiske sygdomme at gøre, så starter man først og fremmest på at udrede stabiliteten. Fordi hvis stabiliteten ikke er der i at kan fremmøde på arbejdspladsen, men billedet viser, at den syge er meget ustabil på grund af sygdommen, den bliver aktiveret hver gang, der er optakt til, at man skal møde på den her arbejdsplads, eller møde i den her praktik, så bliver man nødt til at slå en streg der. Lena er jo ikke bare Lena, Lena er Lena og familie. Så det vil jo sige et eller andet sted, at hvis vi ikke får hjulpet der bedst muligt, jamen så er det jo 3 personer, som kommer i problemer. Og det vi jo ser og snakker rigtig meget om, jamen det er, kan man bryde en social arv. Hvis vi ikke sørger for, at hun får nogle gode oplevelser og bliver behandlet ordentligt, professionelt og korrekt, så er den arv ikke særlig positiv. Så det vil sige, at hendes børn kan fortsætte. Så et eller andet sted, den helt store besparelse, det er, hvis vi får folk ind på, nu siger jeg, det rette spor, behandlet dem bedst muligt, så går den ikke videre til næste generation og næste generation igen, og så er det dyrt. Jeg kan ikke se, hvor jeg kan hjælpe dig henad. Og det, når jeg snakker med dig, så prøver jeg på at finde ud af, jamen, hvad er Lenas ønske? Hvor ønsker Lena at være henne? Men du er så syg, at du ved ikke engang selv, hvor det vil være godt for dig at være i fremtiden. Og det gør det meget svært for mig at tale din sag. Jeg vil bare gerne overleve. Ja, du vil bare gerne overleve i dag. Så jeg kan være mor for mine børn. Hvis man kigger i lovgivningen, så er kontanthjælpen jo kun en midlertidig ydelse. I dag der synes jeg, at vi er derude i arbejdsafprøvningerne, at der bliver forventet, at der skal være en arbejdsevne, uanset prisen. Og det er uanset, om det betyder, at der er en skilsmisse undervejs, og det er uanset, om man faktisk bliver så meget presset, fordi man er psykisk syg med PTSD, at man ikke kan være i den rolle, det er at være mor og give sine børn en stabil hverdag. Det er det, Lena er bange for. Derfor så vælger Lena også at sige, lad mig være på kontanthjælp, for jeg kan ikke leve op til de krav, der er i et ressourceforløb. Jeg kan ikke udredes. Hvert sagsbehandlingsskridt forværrer dit helbred. Hvis man er kendt, at hver gang de forsøger at hjælpe dig, så er det ikke en hjælp. Hjælp for dig, det er fuldstændig fred og ro fra jobcentret og være økonomisk sikret. Hvis man har kendt det fra jobcenterets side, at du er varigt syg, det vil sige, at der er ikke nogen udsigt til, at du bliver væsentligt forbedret. Og at forringelserne sker hver gang, man forsøger at hjælpe med de her indsatser. Jeg tænker, hvis man ville bruge lovgivningen rigtigt, så kunne man godt fortolke i loven, at der var plads til at give dig en midlertidig førtidspension. Praksis inden for lovgivningen i jobcentrene er bare slet ikke som menneske. Hvad sker der egentlig, hvis du bliver 7 år mere? Hvad sker der egentlig, hvis du bliver 7 år mere? Hvad sker der egentlig, hvis du bliver forværret? Hvad sker der egentlig? Det er jo trods alt et stressmoment. Hvad sker der egentlig? Lad den ligge, og så forværret. Hvad sker der egentlig? Det er jo trods alt et stressmoment. Jeg tror, vi lader den ligge, og så når vi... Jeg tror, vi lader den ligge, og så når vi... Jeg tror, vi lader den ligge, og så når vi... Vi skal have en pause. Jeg kan godt se, det her det bliver ekstremt for dig at snakke om.